Og velkommen til kanalen. Jeg hedder Alexander, og jeg slog mit hoved i 2016 og har lidt af postkommotionelt syndrom lige siden. Jeg har fået to diagnoser, og de hedder henholdsvis kronisk postkommotionelt syndrom og kronisk posttraumatisk hovedpine. Ja, det er en stor mundfuld, men det hedder det. Og her på kanalen, der vil jeg gerne fremvise min hverdag, og jeg håber, at vi kan bygge et trygt og hjælpsomt fællesskab her, hvor vi kan snakke om livet med hjernerystelse. Og jeg håber selvfølgelig, at I gerne vil se med. Hvis I ønsker at følge med i fremtiden, så kan I overveje, om I vil like videoerne eller subscribe, så I kan følge med. Måske bruge den der lille klokke der til, så I får en notifikation, hvis jeg lægger noget nyt op. Og så må I rigtig gerne skrive ned i kommentaren, hvad I kunne tænke jer at se på kanalen. Om det skal være en video omkring medicin, eller hovedpine, eller træthed, eller hvil, eller... Jamen, det ved jeg ikke. Meditation. Jeg ved ikke, hvad det kunne være. Men skriv ned i kommentaren, hvad I synes, der kunne være interessant at høre om. Og så ses vi i den næste video. Tak.